Og mit navn, det er Tove Ditlevsen. Bedst sælgende danske forfatter siden Karen Blixen. Og den bedst skrivende siden er man bare. Jeg vil sige, det er mit livs sværeste rolle. Eller ikke sværeste. Hårdeste rolle. Ja. Hårdeste rolle har det været. Ja. Det synes jeg. Her var det så heftigt og så massivt, at vi faktisk, at jeg sagde nogle gange, at jeg simpelthen nødt til at tage en pause, som kunne vare 2 timer. Fordi jeg simpelthen ikke kunne mere. Så måtte jeg simpelthen sige, kan du huske det? Ja, jeg er simpelthen nødt til at tage en pause. Altså, ja, til jeg er klar igen. Og det ville man normalt jo slet ikke gøre på dansk film. Mm. Og specielt kun, fordi vi havde 10 dage til at optage den i. Og så var der de fysiske omstændigheder, der gjorde, at det var højsommer nu her, og så 10 grader oveni. Ja. Så der var 35 grader inde i det hus der. Ja. Og det var meget intenst. Kom her. Åh, du skal op og stå. Nu skal du se her. Victor. Tove, du har sat her. Nu skal du se. Nu skal vi ud og køre i tog. Men grundlæggende kan man sige, at det er en kærlighedshistorie. Ja. Men det er en tragisk. Det er Romeo og Julie. Altså, hvis det er noget. Det er ikke. Nej, det er rigtigt. Og så endte det godt til sidst. Det gjorde det ikke. Det er ikke en happy ending, men det er en kærlighedshistorie. Ja. Og så er der jo en karakter, altså Claus Rifbjerg, som jo ligesom er publikum. Det er jo vores øjne på det der. Hun skriver ikke mere. Hun kan efterhånden kun skrive, når hun er indlagt. Slemme Tove. Altså, manden er jo psykopat, for fanden. Du skal gå fra ham, Tove. Det er jo også gået op for mig, fordi jeg er sådan et høfligt, konfliktskyet menneske til daglig. Og sådan en forhyrte hund, der altid sørger for, at alle har det fint. Så er det jo virkelig en lidt befrielse at kunne gå ind i sådan en som Victor Andreasen og få lov at leve nogle af de for... Surprise, jeg har også nogle dæmoner inde i mig, og de kommer ud via mit arbejde. Og så derfor har jeg det faktisk meget godt med at være inde i Victor Andreasen, selvom udkommet af det kan være meget brutalt og modbydeligt osv. Det er han svært at tage en alvorlig som menneske. Er det ikke rigtigt? Tove? Den gespændste der. Hvad er det, du kalder din kone? Nå, du har måske en bedre betegnelse. For hende den der gennembollede, halvrådende karklud. Men jeg spiller jo ikke Hermann Göring, som altså, han har jo ikke opfundet gaskammer eller noget som helst. Han er jo bare i et ægteskab med alt, hvad det består af. Altså af misundelse og med og kærlighed og med fascination og med raseri og alt muligt. Ikke? Ja, ja, ja. Og det, faktisk, det er jo gået op for mig. Det er jo, for jeg får lov at leve det ud via mit arbejde. Ikke? Og det er jo sådan set meget rart. Det er terapeutisk for dig. Ja. Det er ikke terapeutisk. Jo, det er terapeutisk for mig. Okay. Til at klippe det ind. Det tager vi med. Det bliver overskriften. Lars går i terapi via sit arbejde. Ja, han bruger sit arbejde som terapi. Ja. Hvad er jeres egen forhold til Tove Ditlevsen? I var jo begge to sådan lige omkring teenagealderen, da hun gik bort. Altså havde I en fornemmelse af, hvem hun var inden da også, og hvordan har jeres relation til hende, skal man sige, udviklet sig i årens løb? Kort svar. For du har et langt svar på det. Jeg har aldrig læst hende. Jeg voksede op på 5 meter væk fra, hvor hun voksede op. Altså Frederiksberg, Vesterbro var lidt det samme dengang. Jeg voksede op i hele det der miljø. Jeg kommer fra en musikerfamilie, men Ekstrabladet var meget, meget, meget tydeligt dengang. Der var ikke social media, der var Ekstrabladets overskrifter. Og der var 3, jeg kan huske specielt, der tit var med i Ekstrabladet. Det var Simon Spies, det var Susanne Brygger, og det var Tove Ditlevsen. Der var jeg 12. Tove Ditlevsen har begået selvmord. Ja, det kan jeg huske, fordi selvmord som barn er et meget voldsomt ord. Og hvis du forestiller dig, at det stod på alle social medier, at en eller anden havde begået selvmord, det er den impact, det havde, ikke? Mm. Eller der er en anden ting. Mens vi gik og prøvede på den her forestilling første gang, fandt vi ud af, at skråt over fra gaden, på den lejlighed, hvor hun havde taget sit eget liv. Wow. Den næste ting er mærkeligt, da jeg gik op for mig, mens vi gik og prøvede på det, at Victor Andreasen bliver skilt fra Tove og møder en ny kone. Hun var med nabo til mig i mit barndomshjem. Hendes datter var kæreste med en af mine brødre. Det gik huske op for mig. Gud, det er jo hende. Og så kan jeg huske, at Victor Andreasen er kommet op ad trappen flere gange. Men er det ikke mærkeligt? Jo, det er det helt vildt. Ja. Hele den tid, min far og far var samme generation som hende. Altså, det var den gang, man spiste frokoster hjemme hos folk. Gør man ikke mere. Sild og snaps, citronmanden, ja. Lugten, tigtræet, mahonien. Jeg har sådan en sanselig oplevelse af det hele, ja. Som sidder. Det er mit. Jeg har ikke læst den. Nej, okay. Jeg har set alle klip, der er med. Ja, ja, okay. Du har ikke fået en antændt lyst til sådan, nu hvor jeg går ud fra, nu har jeg endnu up to here. Ja, okay. Ja, det kan man også godt forstå. Ja. Men jeg synes, at jeg er sindssygt respektfuld over for hende, fordi jeg synes, jeg spiller hendes... Jeg spiller ikke hendes forfatterskab. Man kan ikke spille et forfatterskab. Nej, nej. Jeg spiller hende, jeg oplever, hun var som menneske ude i verden. Hun sad nede på Vings vinstue. Jeg tror, efter hun blev skilt, topalkoholiker, sad og råbte og skreg på hendes vesterbrugske brødre, score de unge fyre, ikke? Det siger folk, ikke? Ja. Samtidig med, hun var den der
der snakkede sådan her pænt. Det var hans anden side der, ikke? Ja. Det der. Jeg har heller ikke læst. Jeg læste Gift eller Vilhelms Værelse meget sådan lidt, bare for, men det var også for at få noget af Victor Andreasen her, ja, for at få noget af ham, men grundlæggende så synes jeg, man henter det meget mere i historien, altså, det og det er ikke så vigtigt, altså, og det er ikke noget med, at de har et handicap, som skal være en til en og ligne det. Nej. Der er jo ikke rigtig noget, og det handler ikke om, som sagt, Tove Ditlevsens forfatterskab, det handler om et ægteskab, og kun de to vidste i virkeligheden, hvad det gik ud på. Så hun skrev lidt om det, ikke? Og Vilhelms Værelse handler om det. Men ellers er det kun de to, og så er det jo Jakob Weiss' fortolkning af det, som vi skal prøve at gøre levende. Ikke? Det er det, vi har arbejdet på. Hvem er det kun Vise og mig? Hvad fanden er I for nogle mennesker? Der er ikke mere! Hvad er det, du laver? Der er sygdom! Nej. Men du bliver til kaffen, ikke?